Nå, det sidste, der skete her, det var 10... Øh, det var mandag. Var det ikke det? Jo, der kørte jeg ud og hentede noget. Så holdt jeg afslappet. skal jeg virkelig tænke på dem? Nej, onsdag. Vi har torsdag i dag. Det var den 1. december i går, og det var mega snevejr. Og jeg kom sent hjem, som i 20-30 eller sådan noget. Øv, øh. Men jeg hører så, at der er nogen, der langt senere var hjemme, så, så jeg har faktisk ikke noget piv over alligevel. Så der var nogen, der havnede op med at sidde fast op i Aalborg. Det var synd for dem. Bortset fra det, så skal det ikke dreje sig om arbejde. Men jeg har så sådan en, en, en halv fridag-agtig et eller andet, så jeg tænker, jeg bruger lige noget den her dag på at samle de der reoler der, som jeg nu har hentet, der står lige der. Så det er fint, at de står der. Så skal vi bare lige have dem samlet, og så skal vi bare lige have puttet nogle ting på dem, og så skal vi have flyttet rundt på ting, så de kommer i de kasser der derfra. Alt det der, alt det der skal deles ud i de kasser der, tænker jeg. Det kunne være rart. Og så er det vist det, jeg gør i dag. Men øh, det, vi, vi kommer fremad, skridt for skridt, stille og roligt. Ingen hastværk, hastværk og lastværk. Det, mindste, det tager ikke lige så lang tid som, som sidste gang. Vi, er, vi er oppe på nu nu, snart. Når vi rammer fredag, så er vi oppe på nu. Det synes jeg ikke er så galt. De andre, de andre, gange, jeg har lavet de her fantastiske videoer omkring øh, kreativ øh, forandring, har, det, har, jeg, har, jeg, været op på tre uger, otte uger. Ja, noget af den stil. Fordi jeg ikke kunne tage mig sammen, fordi der lige skete, og så var der lige, og så, åh, så, røg jeg en periode, hvor du bare var trælse ved mig. Så nogen har været ved sig alle sammen, hvor man bare krøller sig sammen på sofaen og tænker, at det hele ligger op, og lige meget, jeg nøjes med at passe mit arbejde, og så er det det. Men nu må jeg nok hellere komme i gang. Så de ting, der ikke har en plads, kan få en plads. Ja, Lad os, lige, lad os lige gøre det. Så, det gør vi lige. I følger selvfølgelig ikke med, men jeg prøver at holde jer opdateret. Okay, her kommer så en opdatering. Jeg har fået... I, torsdags, torsdag, der glemte jeg at lukke ned. Sådan rigtig lukke ned. Og, og, vi er helt henne på søndag lige nu. Så jeg har ligget lidt på langs, og jeg har været lidt dogen og været sådan lidt andet. Men, men, torsdag, der skete det, at jeg fik samlet reolerne. Jeg fik begyndt at rydde op herinde og begyndt at få puttet kasser. Og så har jeg bare ryddet sne om fredagen, og så har jeg Slappet af om lørdagen, og så, og, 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 så, så. den ene ting tog den anden, og nu er det søndag. Så skal jeg i gang igen, tror jeg. Så jeg skal lige have et overblik over kasserne, og jeg, jeg, reolerne er samlet, og kasserne er sat på øh, hylder. Det kan ses her du lul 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 der. Det er der er tre kasser uden noget i. Så altså, der, der, der sker noget, men det, det, det går ikke stærkt. Jeg fik lige sådan en... Øh, jeg har brug for at slappe af og fede den lidt, og, og det gjorde jeg så. Og det nød jeg, og det var fedt, og det var lækkert. Mm, mm, jeg kunne lide det. Så det er, det det det, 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 hvad der sker lige nu. Så ved det. Jeg synes lige, at jeg skulle opdatere, fordi det gik jo ikke helt som planlagt der i, i, i torsdags. Eller jo, torsdags, torsdag gik meget godt. Det var nu mere fredag. Det var nu mere lørdag. Der havde jeg planer om, store planer om, at jeg skulle være færdig herinde. Det bliver ikke, det, det bliver ikke, det bliver, det, det bliver ikke. Og jeg ved det godt. Det er for dårligt, det er for dårligt. Nu går vi i gang, vi kaster os over det igen, og så på med noget energi. Man skal også samtidig have energien til at gøre det, man skal samle energien til at gøre det. Og det gør jeg over på sofaen. Samle energien over på sofaen. Så noget Marvel-film i går. Det er så godt at se Marvel-film. Det er ligesom om, at det kan godt bringe energi ind i kroppen igen. Og så lige det der med at rejse sig op fra sofaen, det, det kan også... Nej, nej, faktisk ikke. Man kan hurtigt falde tilbage i, i, i det hul der. Det er, hvis sofaen den springer på ryggen af en, og det er noget skidt. Jeg ved det godt. Men den gør det godt. Og når man så ligger der, så er det jo hyggeligt. Og man nyer det, og man slapper af. Yes! Godt! Nå, vi skal i gang med det her. Jeg skal have ryddet op. Jeg skal have gjort noget ved det her. Jeg skal have fået... Få, vi skal have noget no plads. Vi skal have noget plads. Det skal vi. Så det gør vi lige. Okay. Sådan! Nu skal jeg lige fjerne det der, så ikke larmer. Sådan der. Det er, hvad det blev til i dag. Jeg har fået ryddet bordet rimelig godt og grundigt. Jeg har fået sat en masse ting op på reolerne. Det er ikke sådan, det skal være, men, men nu har jeg fået gjort noget. Nu er jeg ligesom videre. Jeg har fået sat en masse ting op og sat øh, perler i kasser og, og systemer osv. Og så, videre. så jeg håber lidt, det hele det, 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 bliver godt. Men jeg har i hvert fald fået ryddet op. Og ryddet op, det, det, det gør bare lige, det er lidt sjovere. Så måske lidt mere forberedt på at komme herind du tænker måske, hvad, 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 er det for noget, det der? Jamen, øh, derinde der er bag ved er Jeg skal gerne gå et tæppe her, op bag de højtaler deroppe. Højtaler deroppe bagved. Der skal du gerne gå sådan et tæppe herover. Og så derover til. Så når det tæppe det er sat op, så bliver det jo lidt nemmere at ligesom sige, der er ikke længere, så kan jeg også trække de her reoler lidt tilbage, og sørge for gardinen, der det kan nå fra A til B. Og hvilket minder mig, om vi skal faktisk lige have trukket for her, fordi der er ingen grund til at flash, hvad man har til at stå herinde. Det synes jeg aldeles ikke personligt selv, der er nogen selv. umiddelbart god grund til at gøre. Så, så er den lukket til. Jamen det er sådan set det for i dag. Jeg tror ikke, der bliver mere. Jeg tror faktisk, jeg lukker den her, så siger jeg, det er jo sådan, den kommer til at se ud herinde. Og så kommer der nogle små ændringer hen ad vejen. Og indtil de kommer, jamen, dem får du nok at se stille og roligt. Jeg kan da godt vise dig noget, jeg er trist over det var, at det her over, det fungerede ikke rigtigt, som jeg gerne ville have haft. Så de her, de har givet en slip. Dem der, det er sådan nogle, øhm, ja, dobbeltklæbende puder. Så, så, nogle steder har de givet en slip, og andre steder har de så ikke givet en slip. Men det her, det er de eneste to, der ikke gider at sidde fast. Det er de to, der er. Og det synes jeg, det er sådan lidt mærkeligt, når man et eller andet sted kan få resten af væggen til at sidde der. Så jeg må prøve med det her nano, tape som jeg har købt. Jeg har købt sådan noget tape. Det, det skulle åbenbart være anderledes. Det er ikke en reklame så prøver jeg lige at klistre det bag på, for at se, om jeg så kan få det til at sidde. Og hvis jeg ikke kan det, så går det nok i gang med at bore, hvilket jeg ikke er særlig glad for. Men så ved jeg, at de bliver der, og så bliver de siddende, og så bliver det ikke ændret, det her. Og så sker der ikke, så, så falder de ikke ned. Og det vil jeg selvfølgelig være ked af, men det kan jo godt være, at det er sidste løsning, jeg er ude i, og der var ikke noget rafl om. Det bliver bare sådan, der. Så er det sådan, der. Men det her, det var simpelthen mig. Jeg tog fat den her, fordi jeg vil sige farvel til dig. Kan du have det rigtig godt? Og tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.